Hvor er det godt at se dig igen. Jamen for at sige det som det er, så er det jo heller ikke nogen nem situation for Elias, det her, vel? Ja, med dig, Anton, som rejser så meget. Og hvis der så også er en masse problemer mellem jer, så... Hvad er det for nogle problemer, du snakker om? Hvad så, Elias? Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også kunne slå mig. Hvis du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du dig. Du holder dig aldrig op. Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Sukner det. Jeg har sagt forlod. Hvad mere, når det er her eller mit? Jeg har ikke løjet over for dig. Jeg har ikke... Du sagde til mig, at mor nok skulle blive rask. Du sagde også, at hun ikke er ondt. Tror du ikke, at jeg altid er ked af de ting, som du er mig? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du er. Kan du høre, hvad jeg siger? Jeg har noget virkelig, virkelig vigtigt at fortælle dig.